rent trafikalt og rent over, så er det forløbet ualmindelig meget stille og roligt. Der har ikke været de trafikale problemer, som man måske havde frygtet med alle de mennesker, der skulle komme på en gang. Vejnettet har kunnet bære det, og der har været en fantastisk organisering af modtagelse af bussen, så der har slet ikke været problemer med trafik. Jamen det er gået rigtig, rigtig fint, og det viser, at det er nogle velorganiserede folk, der har styr på stumrene, og man arbejder ud fra de der dessinger, man har givet hjemmefra, og det er ikke engang det her lidt regnvejr virker til at stresse dem, så det er super her med at gøre. Tingene de fungerer, og når folk de ankommer, og de opdager, at tingene de fungerer, jamen det smitter jo af hele vejen ned igennem, og det gør det jo så også, at vi har en meget, meget stille dag på kontoret. Jamen vores rolle ude i trafikken er jo, at vi har overvåget trafikken over hele Hals og Sønderjylland. Og så her på selve lejren har vi haft en tryghedsskabende indsats og at være til stede, og vi bruger så primært dagen i dag til lige også at få lokalkendskab på, hvor er de forskellige faciliteter henne. Det er jo en spændende proces at følge på sidelinjen. Det kører efter en snor, og så regner vi med, i morgen der begynder der så lige en hel masse andre aktiviteter. Nu er det med at få pakket ud og få teltene sat op, og så skal man nok i gang med at lave aftensmad.